Nymogamer her med endnu en video, og i dag er det ikke fordi det er 5.5, eller jo det er det også, men det er en form for updates, eller informationsvideo er det så nærmere, og ja, jeg ved godt, jeg har været, hvad hedder det så, ja, man kan sige inaktiv, og altså, det er fordi jeg har ikke lige fundet på nogen video i det, og fået noget RP ud, og sådan noget der til jer. Altså, hvad det er lige for tid. Men, ja, men det kommer der snart igen, bare roligt. Men det, der kommer ikke rigtig nogen her den næste uge eller to. To i hvert fald. Cirka to uger, cirka går der før, der kommer video op. Det er fordi, vi skal over til min kærestes familie, der har vi ikke været, lad mig sige, ja, et godt stykke tid. Så der kommer ikke til at være nogen video ud over den her, jeg laver også. Efter det her klip kommer der et andet klip med, hvor at jeg er noget med, at jeg skal købe en bil af en, som er læge. Så ja, men ham her, min karakter Kim inde på den her server, han har ved at ansøge som politi, og så kan det være, at der kommer video med politiet bag deroverfra, så ja, nu skal det ikke blive et alt for langt klip. Men det var bare lige det, jeg ville fortælle om i den her lille video, så vi ses bare i min næste video. I må have det godt en til næste gang, og så nyd det klippet efter her, så Nyborg Gamer vil takke af, så vi ses bare på den anden side, når jeg kommer tilbage. Hej, og hej. Hej så. Eller, synes du, mekaniker sidst, nu du blev læge? Ja. Hvordan fanden kan det, være? Hvordan kan det være? Det er nogle ansøgninger, man lægger. Ja, det er godt med på, men du vil ikke være mekaniker, hva'? Nej, det er lidt sjovere med læge. Ja, okay. Sker der så meget? Nej, der sker lidt mere. Det, de jo ved, de gange der, hvor jeg lige skulle have været herovre, og der har lige været en 2-3 opkald eller sådan noget. Jeg har godt sådan hørt, at, at du har rykket ud. Jamen, det er super. Nå, men skal vi lige få set bilen? Ja. Yeah. Nej, det var ikke den. Det var en, der var lidt. Det var, nu kan jeg ikke huske, hvordan den ser ud. Det var en anden. En. Jeg tror nok. Jeg mener nok, det var den. Det var i hvert fald en bil, du sagde, du ikke kørte så meget i. Ja, det er nok den her så, tror jeg. Som du kun havde kørt ind i en gang i, eller sådan noget der. Wow. Ja, så havde jeg fixet den. Ja. Men var det 100.000, vi blev enige om egentlig? Du sagde 50 til mig, mener jeg. Gør det? Jep. Jeg er ret sikker på, at jeg sagde 100. Det er også fair nok, så. Men vi kan også bare lige splitte den imellem 100 og så sige 70. Ja, det er i orden. Men det er super. Så kan du lige få mit nummer her. Nej, det er mig, der er lige fucket helt op. Det er dig, der skal sælge den til mig. Så skal jeg bare lige trykke nævpiler. Yes. Ja, det er super. Så siger jeg tak for handlen. Selv tak. God dag. Jo, tak i lige måde.